Fordi jeg har længe gået og tænkt på, hvad det var, jeg skulle gå videre med. Jeg vidste, jeg skulle have en uddannelse mere, men jeg vidste ikke lige, hvad det skulle være. Sådan at jeg kan både passe min familie og tage en uddannelse samtidig. Man kan sagtens gå i gang, selvom man har fået børn. Jeg tog som en spring der, og så tænkte jeg, det må vist være det rette. Jeg hedder Helene Carlsen, og jeg bor i Spjald. Jeg er 30 år, og jeg er først uddannet landmand, og så har jeg arbejdet på en fabrik de sidste 5 år. Jeg hedder Camilla. Jeg er 25 år, og jeg bor i Skjern. Mine overvejelser for at starte på uddannelsen, det var med tiden, om jeg havde tid til at skulle lave lektier, når mine børn lige kom hjem fra institutionen af. Og jeg tænkte også rent økonomisk, om vi havde råd til det. Jamen, mine overvejelser, det var, at jeg ikke har nogen uddannelse i forvejen, og jeg har fået et barn, og jeg tænker, at der skal være tid til det, og det skal være noget, som jeg tænker, jeg interesserer mig for. Så derfor så valgte jeg det her 1 år HG her, sådan at jeg kan både passe min familie og tage en uddannelse samtidig. Ja, min oplevelse af at gå her på skolen, det er faktisk meget positiv. Det er noget mere, end jeg egentlig havde regnet med. Tur håbe på. Vi har det godt i klassen. Det synes jeg. Ja, det er da rigtig sjovt, og vi er jo alle sammen voksne, så vi har forståelse for hinandens, hvor vi har sygedage, og hvor vi måske ikke lige er der, fordi man har børn, og det har alle. Vi har et godt samarbejde, vi hjælper hinanden, og vi har været væk, fordi vi har fravær og sådan nogle ting. Og jeg synes også, vi er gode til at tage hensyn til hinandens. Der er nogen, der har lidt forskellige baggrund for at være her, sådan med sygdom, og der er nogen, der har gået ledige i længere tid. Så det er faktisk det synes jeg, vi har en stor forståelse for hinanden. Så er det bare dejligt at kunne snakke med andre jævnaldrende, som heller ikke kan gå i skole i lang tid. Ja. Jamen, de bedste ting ved at gå på den her HG-uddannelse for voksne, det er, at den kun tager 1 år. Og det var også, hjemme ved os, så tænkte vi i hvert fald, at det var, så kunne man kunne godt have råd til at gå på SU 1 år. Ja, og man kommer også ud i praktik, hvor vi kan få nogle muligheder for at få foden indenfor en anden virksomhed. Ja, få prøvet det lidt af, de forskellige områder. Og måske kan man så komme lidt længere frem i køen, når det er sådan, at vi skal udsøge elevplads her til sommer. Altså mine fremtidsønsker, det er at skal finde et kontor at komme i lære på. Så der vil jeg synes, at det er helt relevant, at vi skal have erhvervsøkonomi og engelsk. Og så IT er jo også altid rart nok at have. Jeg vil gerne lære i et rejsebureau, så jeg synes, at jeg kan få engelsk herude. Det synes jeg, det er rigtig godt. Jamen på den der uddannelse, der har jeg også fået kendskab til et nyt fag, og det er samfundsfag, hvilket jeg egentlig synes er meget interessant. Især som bliver lidt ældre, så får man lidt mere kendskab til de forskellige ting. Man får lige sat nogle ting i perspektiv, synes jeg, især med politik. Ja, det er også lidt svært at sætte sig ind i, men jeg synes også, at salg og service, det er ret godt. Altså, man har ikke før tænkt over, hvordan virksomhederne gør de forskellige ting. Altså, nej, slet ikke. Og nu kan man jo mange gange sætte sig ind i, hvorfor de gør, som de gør. Så det synes jeg, det er en stor fordel. Jeg kan i hvert fald sige, at jeg har ikke fortrudt, at jeg har startet i skole. Også selvom jeg havde min tvivl på ved dengang, om jeg havde tid til at gå i skole, nu når man alligevel har 3 børn, der skal laves lektier. Men vores skoledag er heldigvis tilpas kort, så tit så får jeg faktisk lavet min lektie, inden børnene kommer hjem. Jeg har heller aldrig været sådan vild med at gå i skole og sådan nogle ting, og jeg tænkte bare, om jeg nu kan klare det med et barn derhjemme og lektier og ting og sager, men jeg synes, at det har bare været super fedt, og vi har et super godt miljø herude. Og jeg vil sige, at man kan sagtens gå i gang, selvom man har fået børn, og selvom man også har et arbejde, og man tænker, at det gider man simpelthen ikke. Så det er en god måde at starte på en ny, synes jeg.